Hej, og velkommen til sådan 9,5 skæreværksted. Den her gang vil jeg tage jer med ud og til sild, helt fra start, og helt til de enten kommer i fryseren eller rygeovnen. Kig med. Nå, inden vi skal på fisketur efter sild, så skal vi jo bruge noget agn. Og der vil jeg lige vise jer verdens nemmeste agn til sild. Og man skal passe på med, at man ikke gør for meget ud af det. Man kan godt, men det er ikke nødvendigt. Så jeg har nogle kroge her, som her Rainbow. Sådan lidt forskellige farver. Det er lidt ligegyldigt, hvad kroge du bruger. De må ikke være for store. Det her, det er en 12'er i langskaftet. Har man valgt imellem at bruge en blank eller en sort krog, så vil jeg bruge en blank. Fordi jo mere der sådan lige flikker i vandet til sildene, jo bedre. Men jeg kan godt lide at bruge dem her, så det vil jeg gøre. Når man skal binde sådan en flue der, det er noget af det simpleste i verden at binde til de her kære sild. Jeg har sådan en dejlig pink tråd her, som jeg bruger. Og den kunne lige så godt have været hvid eller noget. Skal jeg lige have mine glasøjne på. Så. Lægger lige tråden op, vikler rundt om nogle gange. Og klipper det overskyen af. Så har jeg så noget her. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har fundet det hen, men jeg er næsten sikker på, at du kan købe det i alle fiskebutikker. Og der klipper jeg lige sådan en stump her af. Og så piller jeg lige det inderste ud her. Væk med det. Og så har du det her fine noget, som glimter rigtig godt i vandet bagefter. Så tager jeg lige min nål. En duggingnål. Og så fletter jeg det lige op. Og der skal ikke så meget til det. I kan godt se, det er forholdsvis nemt. Så tager jeg cirka halvdelen af det her. Og det binder jeg på her. Så går det ingen steder. Og i princippet, så behøver man ikke at gøre mere end det her. Hvis man nu lige vil give den lidt ekstra, og det kan jeg godt lide, så har vi så nogle øjne her. Og det her, det er faktisk bare nogle kugler fra, jeg tror det er fra et tøjmærke. De sidder nogle gange på tøjmærker og sådan noget. Dem gemmer jeg gerne, fordi de er fantastisk øjne. Så lige klippe sådan 2 af. Så kan man lige sætte den på der. Bum. Når man binder dem, så skal man lige krydsbinde. For ellers så drejer den. Klip det overskyen af. Og mere behøver du ikke. Du behøver ikke engang de øjne her. Nogen vil så køre det endnu videre, og så kan man jo sætte sådan et par stykker her på nede under. Det her, det er luksusudgaven af fluen til sild i mine øjne. Den behøver slet ikke alt det her. Og når man binder, så lægger man dem bare lige over hinanden her. Lige bag øjnene. Tager fat. Drejer rundt. Ind over. Holder lige ved den. Slipper. Det kan man gøre lige så mange gange, som man har lyst til. Jeg gør det gerne 3-4 gange. Bum. Af med den her. Så har jeg noget lak. Og det kan man også, det er ikke nødvendigt med det her fluelak. Man kan sagtens bruge sekundlim, hvis det er. Så bare lige sådan dik på der. Og så er den done. Sådan en lille ting for at holde styr på tingene. Nu ved jeg ikke, om I kan se det, men sådan en poolnudel her, eller hvad de her, de er mega gode til at holde styr på tingene. Lige skal jeg sådan en skive af. Bum. Nu vil jeg tage sin flue.
Så kan man lige sætte den til tørre der. Bum. Så sætter den til tørre der. Et stykke flue til sild. Nu laver jeg lige nogle flere. Det bliver nok ikke luksusudgaverne, for det er ikke nødvendigt. Så jeg kører lige på med nogle flere. Hvis man nu ikke kan finde det, jeg brugt før af materialer, så viser jeg lige en anden en på en lille blank kortskiftet krog, hvor jeg vil bruge noget flash dubbing i stedet for. Det kan man købe i alle grejbutikker, så det virker også fint. Og den er lige så simpel. På under tråden. Så tager man lige en lille smule af det her. For det er jo for meget. Folder det på midten. Så man kan vise det langsomt. Fingeren på. Klem rundt om. Læg tråden over fingeren. Får du en lyk. Ind over med den. Så skal du lige holde ved en. Trækker du til. Tager bare den her. Lægger bag øjet. Og trækker til. Så er den alt for stor og klodset lige nu, så vi gør lige sådan. Bum. Så er der en anden type flue til de små dejlige sild, som også virker. Men ja, hvis vi er heldige, så ser vi det senere. Det dubbing her, det kan man få i alskens modeller, tykkelser, typer. Den jeg brugte, det var den her. Man kan også få noget, der er finere. Ofte både finere og mørkere. Det drejer sig bare om, at der er noget bling til de her kære sild. Men sådan kan man også gøre det. Så dem tror jeg også lige, jeg binder en håndfuld af, og så prøver vi at se, hvordan vi kan lave dem om, og så de sidder som ophænger på en line. Ej, viser jeg lige en model mere. Det gør jeg, fordi det er også et kreaprogram. Og den her, der har fundet det her nede i en hobbyforretning. Ikke hvad det bruges til. Det laver vi også lige en stykke sildeavn af. Jeg bruger en sort tråd den her gang. Det er lige så meget for at vise, at det kan altså også godt bruges. I har ideen nu. Det er simpelt. Tre ganske simple ophængerfluer til sild. Nu har vi lavet de her fine sildefluer, så skal vi også have dem bundet på ind som ophænger på et forfang. Og der er rigtig mange valgmuligheder til, hvordan folk de gør. Nogle bruger fletline og laver ophænger af fluekarbon, og nogle bruger monofol til begge dele, og nogle bruger ren fluekarbon. Og det er det, jeg vil gøre i det tilfælde her. Jeg bruger noget ren fluekarbon, og så viser jeg, hvordan man kan binde det på. Jeg tager lige min fluekarbon her.
Og længde og afstand og sådan noget, det er sådan lidt op til gefyl. Der skal selvfølgelig være så meget afstand imellem fluerne, at det ikke vikler sig sammen, når man kaster ud. Men den helt simple måde at gøre det på, det er at tage sin hovedline og en stump. Så lægger man den på. Så slår man lige sådan en lyk, hvor man lige drejer den ind over hinanden. Og så kommer man dem begge to igennem. Det var den ene. Jeg skal lige have den anden med. Sådan der. Og det gør man 3 gange. Og så inden jeg strammer til, der fugter jeg den lige ved at tage den i munden. Det gør jeg for, at der ikke skal komme gnidningsskader på. Så trækker vi den lige til her. Så er den på. Så tager vi lige den tjavs af. Sådan. Så har du en ophænger der. Og der skal en flue på. Vi tager den her. Og ind. Og så drejer vi 3 gange rundt. Eller 4, hvis man har lyst til det. Tilbage i lykken, som man lige har lavet. Så kunne man stramme til her, det gør mange. Men jeg kan godt lide, at den lige kommer op bag den nye lyk, man lige har lavet. Sådan der. Og så strammer til. Husk at fugt. Bum. Og så med tjavsen. Så har du en ophængerflue her. Jeg binder dem alle sammen ens på, og så vender jeg dem, så mit løg eller blink kommer i den ende, hvor fluen vipper ud af. I kan godt se, hvis jeg vender den sådan her. Skal jeg lige se, om I kan se det. Hvis jeg vender den sådan her, så hænger den meget ned langs med linen. Vi prøver lige igen her. Så hænger den meget ned langs med linen. Men hvis jeg vender den om, så hænger den mere ud fra linen. Så den ende her, det er den ende, jeg vil binde enten mit blyløg eller mit blink i. Og det fordi så hænger den lidt længere ude, så er den sværere ved at vikle sig, når man kaster. Så det vil jeg fortsætte med at gøre heroppe af. Og så vil jeg binde en hægt i den ende her. Det kan vi da godt lige gøre. Ind igen. Rundt den 3-4 gange. Ind i den lykke der. Og så kører jeg den lige tilbage i den lykke, vi lige har lavet. Stram. Så kan I da se det igen. Ind i lykken. Tilbage i den store lykke, vi lige har lavet. Stram en lille smule til. Husk at fugt. Bum. Så sidder der en hægt her. Ja, med tjavsen. Så er den klar til enten få monteret bly eller et blink. Og så kommer ophængerfluerne heroppe af. Så det vil jeg lige fortsætte med at gøre. Og så lave nogle stykker. Vi kommer ud og se, om der er noget sild ude. Men det er ganske simpelt, det hele er nemt. Og så er det jo også bare mega hyggeligt at sidde og lave alt det her selv. Jeg kan i hvert fald godt lide det. Så jeg fortsætter lige.
Det var den længde. Og så sætter vi lige en svivel på den anden ende. Der har jeg lige et godt trick til, hvis man nogensinde har tabt en fiskegræskasse med rigtig mange ting i, små ting der flyver rundt, så en af dem det er svivler og hægter og springringe og sådan noget. Hvis I nu tager en nøglering og så lige klipper, så den kun har fat med 4-5 mm her, og så hænger dem der på. Hvis I så tager dem, så har I stadigvæk dem alle sammen, og de er mega nemme at få af. Det er bare at glide dem af. Sådan. Så det var et lille sejtræk, I lige kunne få der. Man køber dem med rustfri. Ellers så kan de altså godt blive temmelig røde, når man har været ude at fiske nogle gange. Så er det forfang klar. Og så var der det lille trick, som jeg viste jer før. Kan jeg lige vise jer, hvad det også kan bruges til. Poolnudlen her. Skal en skive. Så har jeg normalt nogle små rustfrie pinde eller nåle. Jeg bruger lige til at sætte den første fast med. Og det er jeg ikke lige fået op. Sådan er det. Så vi skærer lige en slidsvin. Så gør vi lige sådan der. Så hænger den der. Nu skal jeg have en krog for benet her. Men ellers så derfra, så kan I bare køre den rundt. Der kom den første ophænger. Sætter vi lige op der. Bum. Fortsætter rundt om. Næste ophænger. Bum. Så kommer hægten. Og så plejer jeg at sætte en nålskrog i her. Bare lige sådan ind der. Så holder den, og så er der styr på det. Så mangler vi bare at fange nogle sild. Så laver jeg lige det sidste imens. Hej. Så er mig og familien taget ned for at se, om vi kan fange nogle sild. Det var sildeturen, og der blev der fanget lidt sild, så fluerne virker. Det er bare at komme i gang. Prøv at se. Er det ikke fantastisk? Så de ryger i rygeovnen. Og så prøver vi også at ryge dem. Det bliver også første gang. Men det bliver også spændende. Giver det pænt? Det var det. Håber det gav nogle tips eller nogle tricks, I kan bruge. Eller det bare gør, at I kommer ud og prøver noget. Ud i naturen. Nyd det. Ses derude.